Ja, folkens, så er vi landet, eller jeg er landet på Næstved til årets første ADM-afdeling. Og ja, det bliver mega fedt. Jeg har snakket med banefolkene, og de siger, at den bliver bare til i morgen. Så nu skal vi lige ned på plads, og så skal vi ud og gå noget bane. Så følg med. Nu har vi fået stillet op. Og det ser bare spidsigt ud. Some days there's no one else who loves me like you used to. Some days I'm not myself, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. Jeg er taget ud for at løbe, for at løbe om løbet i gang til i morgen, så vi er klar. Bare lige en lille bitte tur, så det vil jeg lige gøre. Og ellers så sker der ikke så meget i løbet af dagen i dag. Men så ses vi bare om morgen, så ses vi. Nå, godmorgen folkens. Vi er kommet ud på banen, og den ser altså bare lækker ud, og solen skinner, så det kan faktisk næsten ikke blive bedre. Lige nu kører de rundt og haver den sådan lækker og god til. Vi skal ud og køre tidskvæl her klokken 9. Vi skal køre først, så vi får altså bare en helt ny strøgbane. Your relationships are never meant to last. It might take some time, but I'll be alright. I'm moving on, I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on, I'm moving on.
Færdig ræs. Nu er det bane. Nu har du fået kørt lidt her. Ja. Hvad siger du til banen for det første? Altså, jeg synes, den ser fed ud. Den er fed. Den er prime. Den er prime. Den er ligesom den skal være rigtig ude. Ej, den er blød, hva'? Den er fed. Men hvordan synes du, tidsplanen gik? Der blev du nummer 16. I min gruppe, og 16 er ude af det. Det var et eller andet sted fint nok. Det er anden gang i år, jeg kørte på hårdbane, så vi skal lige i gang igen. Men jeg fik sådan en tid som 16. Det var okay. Jeg synes, det er flot. Du lå femmer længe, men ja. Du blev lige taget på de sidste par omgange. Ja, sådan det. Men der var jo lige første hele. Der, det var ligesom, du lige glemte, hvor bommen var. Man skal gerne have noget afstand til bommen. Jeg glemte det ikke, men min cross her, den glemte det. Ja. Det som om, at selvom jeg havde kobling inden og forbremsen inden, så... Du kørte sgu ind i bomben i hvert fald. Bomben. Men ved du hvad? Du kæmpede, og så kørte du sgu... Du kørte dig sgu op. Og hvad var det, du blev? Jeg blev. Ja, ligesom i kvalden. Men havde tid at tænke top 8, så... Ja. Så få lige en god start i anden heat her, og så slut det lige godt af. Første afdeling af DM slut.
og det var okay. Altså, jeg havde en okay tidskval. Første heat fucker cyklen i starten. Jeg ved ikke lige, hvorfor min trådkobling den havde været varm, og så kørte jeg i bommen, så jeg var sidst fra start. Man kørte mig op som 16'er, og havde farten til top 10, så positivt. Farten er der. Og anden heat, det gik ikke helt som jeg ville have. Dårlig start igen, og kørte mig lige stille og roligt op som 17'er, men vælter to gange, og slutter 27'er, så placeringen var der ikke helt, men farten var der, og det er det, vi skal fokusere på. Så nu er jeg lige ude af restaurationscyklen. Det er fredag i dag, og jeg skal køre løb igen i morgen. Dam i Hampen. Så nu har jeg lige fået en bitte is, og nu vil jeg køre hjem af. Så jeg kommer hjem og redigerer den her til. Så vi ses. Tak fordi I så med. Moin!